Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag vil mig også vise, hvordan man laver barspil på løbehjul. Stem ikke på at lære barspil. Du skal først lære, hvordan man gør det. Hvis du googler, så med den her vej, skal du lave dit barspil den her vej. Hvis du regular, så med den her vej, skal du lave dit barspil den her vej. Og det er med, hvad du har. Når du gør det, så skal du tage din arm af, dreje den halv, så putte din arm på igen, og så dreje den tilbage. Og så kan du begynde at gøre det hurtigere og hurtigere. Okay, så step 2 på at lære barspil. Det er, at I bare skal tage forhjul. I skal bare køre den her, så forhjul op, så foden på, og så bare lave motion. Så skal I bare gøre en masse. Okay, så nu er vi nået til step 3. Inden du prøver på step 3, så vil jeg gerne have dig til at prøve at gøre sådan her. Og det skal du så gøre hurtigere og hurtigere på dig. Når du så er nået til step 3, så vil jeg gerne have dig til at prøve at komme kørende, hoppe op, tage dit løbehjul op og dreje det rundt. Det kan være lidt easy. Og så kan du gøre det hurtigere og hurtigere. Okay, så step 4 på at lære barspil. Det er, at I bare skal lære at one-foot barspil. Så nu får I lige et klip af mig som one-foot barspil.